det her med at være studerende og så samtidig dyrke elitesport, det kan godt være meget svært, især i sejlsport, hvor vi rejser rigtig meget. Så vi har mange dage, hvor man slet ikke er i Aarhus og har mulighed for at følge undervisningen. Det synes jeg er en af de største udfordringer ved at gøre begge dele på én gang. Så vil jeg sige, at en af vores udfordringer, især i sommerperioden, er, at i juni måned, hvor vi næsten altid har eksamener, det er også der, at sejladsforholdene er fuldstændig primo. Så vi har tit lidt en kollidering med eksamener og perfekte sejlforhold. Så vi bruger rigtig, rigtig, rigtig mange timer på at sejle og på ting rundt om sejlads. Og nogle gange er det rart, at man lige kan få et afbræk fra det her miljø, som også er relativt lille, for at komme et sted hen, hvor man kan lære noget og blive dygtig. Altså for os så betyder AU's Dual Career Program rigtig meget, fordi det er det, der er med til at gøre, at vi overhovedet kan læse på universitetet. For os er det rigtig fedt det med, at vi kan gå ned i tid, så vi kan time, hvor mange fag vi gerne vil tage i gang. I øjeblikket det her semester har jeg læst 20 point, og Ida har læst 10 point, og det gør en kæmpe stor forskel for os, at det kan lade sig gøre. Det, der er helt vildt specielt ved det her VM, det er, at vi skal sejle det på Aarhus Bugten, fuldstændig vores hjemmebane. Vi har boet i Aarhus hele vores liv, sejlet for Aarhus Sejlklub hele vores liv, og nu sker der det, at Aarhus Bugten bliver der, hvor alle VM-banerne i 2018 kommer til at foregå, så den skal lige have en ekstra skalle her på hjemmebane. Ja, der er sådan et eller andet specielt ved at sejle på hjemmebane. Så kender man, det er meget vigtigt, at man kan finde ud af at læse vinden godt. Og det kan vi bare, altså lidt bedre måske mange af de andre, selvom at rigtig mange af vores konkurrenter har så været her hele foråret for at øve sig i at sejle i de danske forhold.